Det er en blomsterne. Blomsterne. Jeg kan lide den her, skat. Jeg vil gerne have den her. Ja. Er det indvendig, eller ja? Indvendig. Det er kun det her en. Og så nogle få. Nej, det er indvendigt, tror jeg. De små træer, hvis vi kan finde dem, så kan vi godt sætte stævne, hvor det passer til. Ja, vi kan bare spørge dig om det. Ja. Blommer, eller? Hvad for en slags blomme? Lille blommer, det skal en blomme, sådan. Eller moraltræ, ja. Og moraltræ. Ja, det er det, så er prøv at høre. Det skal bare svære. Hej. Skal jeg svære? Ja, vi har begge ting. Okay. Hvad farve kunne du tænke dig? Den der lila. Ja, altså sådan helt mørkerøde. Ja. Ja, det må det gerne sådan være. helt, Med moral, ikke? ja. Er den der planter, er det udenfor, eller hvad? Eller indenfor? Udenfor. Det er kun udenfor. Udenfor. Ja, det er godt. Den er lidt sjælden, fordi den er den der specielle farve. Ja, jeg vil have en også den her. Den her. Er den gule, du vil have? Jeg tror, Ja. det er den sidste, jeg har, så jeg lægger den lige indenfor. Ja, tak. Så kan man prøve at se på det der moraltræ, ja. Ja. Ja, det er helt mørkrød lige her. Det er altid fint, jo. Jo. Moraltræet har jeg i flere størrelser. Okay, lad os se. Bare drag. Så du kan have det småt eller stort. Der skal være småt, tror jeg. Jeg vil Småt. prøve at se på det her. Er det langt væk? Nej, det er hernede. Nå, okay, ja. Så. Se blomsterne. Mange blomster. Se. Det er mange blomster. Sådan. Men I har kun plads til et træ, ikke? Ja, så skal vi nemlig vælge nogle, altså en moraltræ, så skal vi sørge for, at det er selvbestående, hvis vi kun har plads til et. Ja, det er rigtigt. Kirsebær eller moraler. Ja. Der skal Moraler. være 2 normalt, men så kan jeg have nogle enkelte nogle, der er selvbestående, så ellers giver det ikke frugt. På den måde, ja. Ja. Okay. Ja. Det ser vi lige. Det var bare lige det, jeg skulle høre. To af forskellige. Frugtbuske. Der er mange blomsterne. Vi har ikke knækket den med at tage dværgstammer endnu inden for kirsebær. Ja. De holder ikke ret længe, så du skal tage det, der egentlig giver til at blive stort. Og når du ikke ønsker det højere, så klipper du af over. Ja, du bare klipper Så kan du holde det. Ja, så kan du bare holde det. Okay, det kan vi gøre. Ja. Så er det dem, det her. Prøv at se her. Ja, lad os vise. Ja. Den der, ja. Ja. Så er der også nogle her. Ja, de små der. Det er store, det er Lækre. 200 kroner. Ja. 200 koster det, ja. Og så har jeg dem større til en 300 kroner, så er de høje. Ja. Ja, det er fint nok. Jeg vil ikke have. Ja, det skal nok bare det står fint. Den er nok. Er det den der, du har fået kig på? Ja, det vil jeg gerne, ja. Det er fint. Og så sagde du blomme. Ja, blommen, ja. Ja. Jeg har sandelig mange ting herude. Ja, vi har. Blomme, ja. Og der gælder det det samme. Jeg skal vælge det. Jeg skal finde noget til jer, hvor det kan stå alene. Altså sådan, at I får noget ud af det. Ja, nemlig. Nu skal du se, at vi skal vælge. Jo. Noget, man ikke går forkert af, det er Victoria. Ja, det kan jeg godt lide. Ja. Ja, det kan du huske, Det ikke kan jeg også? huske fra gamle dage, ja. Og den er september. Ja. Og så bærer den sindssygt godt. Ja, En kompliceret blomme. Og så er der også opalen, den kommer i august. Ja. Den er også god. Det er sådan en rødblå en. Hvad kan du Lige tænke? før du sagde lilla, det er de næsten begge to. Ja. Ja, den er altså god, den kender jeg. Ja. Ja. Du ser den?
Jo. Meget rigtbærende, så det går du ikke forkert af. Jo. Så er det to, ja. Ja. Og så den der, vi har hængt frem Ja. op. Ja. Skal vi lige Kan du bære den der? Yep. Fantastisk. Ja, det er ikke godt. Det er lige, vi har i huset. Ja, det er helt vildt. Ja. Mange. Ja. Er det den der til te, eller hvad? Jeg spørger den. Den der planter. Jeg tør ikke at sige, vi har sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad hedder det? Se blomster og planter. De er forskellige. Det er fandme godt. 450, ja, det har du gjort.